står en stor motor herovre på et tungt fundament. Massiv stål, ja. Jeg ved ikke, hvor meget den vejer. Jeg gætter på, at det har noget med noget vandpumpe at gøre det her. Det må det være, at der gule slanger går over til, til kyllingen herovre, som formentlig kører i takt med, med motorerne. Det er nok en fælles kylling fra forskellige motorer, eller det er det helt sikkert, det kommer på her. Jeg prøver at se lidt nærmere på den, om vi kan få nogle flere informationer. Og det, jeg gætter på, det er en Hundested motor, der står HM. Central her. Stort svinghjul. Formentlig en skibsmotor. Se om vi kan komme rundt om. Uden at komme til skade her. Se om vi kan få nogle informationer om. Undskyld, jeg afbrød, men hvad er det der for en så? Det er Hundestedmotoren. Hvad er mange hester, og hvad er sådan nøgledata på den? Den har en boring på 330 mm. Og med jernstemmel, den er på 60 hest. Hvad er overgangen måske? Den er fra 58. Og den har også siddet i en fiskebåd, eller hvordan? Den har siddet i en fiskekutter, der er hugget op hernede på Grenaa Havn ved Peter Niemann. Og den, der står bagved os, den er faktisk man til. Men der er bare aluminiumstempel i. Den skal tilbage i museumsskibet Hansa i Skagen. Og gå ud fra, at de kommer og skal se den i løbet af dagen, og så kommer de vel i løbet uden at hente den. Kan du ikke lige forklare, hvad fordelen er ved et aluminiumstempel, for dem, der ikke ved det? Jamen det er aluminium, det er jo lettere. Så kører den hurtigere i omdrejninger. Og hurtige omdrejninger giver større drejningsmoment, så får du 20 hest mere, så den er for 80 hest, i stedet for de 60, den er født som. Du får 20 hest fra ærne. Simpelthen ved at skifte et støbejernstempel ud med aluminium. Ja. Hvornår begyndte man på det trick, kunne man kalde det, at skifte stemplerne ud? Ved du noget om det? Ja, det man startede på sidst i 60'erne, og så efter voldsomme begyndervanskeligheder, så kom det til at fungere. Og hvad var de vanskeligheder? Altså, stemplerne smeltede, eller hvad sådan skete der? Ja, både de smeltede og finde den rigtige legering. Og så en anden ting, de udvidede sig hurtigt, det var tolerancen. Der er meget stor tolerance, og lige når du starter den, og den er kold, så skramler den noget. Og så hvis man bare vælger at sige, at nu starter vi bare motoren, og så sejler vi derudad, så får du et problem med stemplet udvider sig hurtigere, end cylinderen kan nå at følge med, og så sætter den sig. Men er det løst ved legering, eller hvordan? Nej, det er løst med hovedsageligt både med legering og tolerancer, og så lære folk, hvordan man skal gøre. Og hvad kunne det være, det sidste der? Altså? Det er, at man er nødt til at varme motoren op, inden man sejler. Start den, så lad den gå i 20 minutter først. Simpelthen varme ligesom op, en bil. Ja. Der var ikke nogen, der gør det. Eller ligesom en lidt gammeldags bil, kan man sige. Ja. Men
de er altså ens, de her to motorer, siger du, men den ene har 80 heste, fordi den har et aluminiumstempel, og den anden herovre har 60 med sit støbejernstempel. Lige præcis. Hvad er vægten på sådan nogle stempler der? Nogle stro? Ja, det bliver et slag på tasken. Jeg tror, at aluminiumstempel det vejer 50-60 kilo, og jernstempler vejer nok 100 kilo. Yes. Tusk Ray. Hvis man tager, jeg skal lige have det over i den her vej for lyset. Altså hvis man tager basisoplysningerne, hvad er det for et motorprincip? Altså semi-diesel formentlig, men hvad dækker det over? Altså det er en to-takter, eller hvad? Ja, det er en to-takter, og så kører den ikke som en diesel, der kører med højtryk. Det her det er semi, det er sådan halvtryk. Den kører med lav kompressionstryk. Og hvad pokker er det med semi-diesel? Der er faktisk det, når den kører i tomgang, så virker det som en gammeldags glødehovedmotor. Hvad for noget? Som en gammeldags glødehovedmotor, hvor den får indsprøjtning meget, meget tidligt, og så bliver det forgasset. Men når den kører fuld hug, så tænder den ligesom en dieselmotor. Nordmændene kalder det semi-diesel, men vi kalder det stadigvæk glødehovedmotor. Hvad så, når man starter den? Hvordan gør man det? Med trykluft. Og det skal ikke forvarmes, eller hvad? Jo, normalt har man brugt startpatroner, men så har man lavet nogle elektriske varmer, ligesom en dieselbil, der man forvarmer først. Startpatroner, hvad består det af? Det er en krudtblanding med svovl, der brænder langsomt, og laver en meget stor flamme, så skruer man den ned op i toppen, og så starter man trykluft på, og så tænder indsprøjtningen på den flamme, der er derinde. Så når den har kørt tre gange, så er det så varme inde i sodet, så kører den af sig selv. Det vil sige, at det svovl, der brænder langsomt, det kører over tre stempelslag, eller hvordan? Ja, det. Og så bliver det nok suget ud, og så ryger det bare ud af udstødningen, så er det væk, det der er tilbage. Hvornår droppede man det til fordel for den elektriske så? Også sidste 60'erne. Okay. Hvor flere og flere både havde el ombord. Det havde man ikke. Dem der var lidt gammeldags, det havde ikke sidste 60'erne, det er ikke strøm. Okay. Det er så en Grenaa diesel her, der larmer lidt. Det var så en motorekspert fra Hundested Motorerne, som lige kunne fortælle os de ting der. To identiske motorer, den ene med støbejerns stempel her, som så også rocker mere. Jeg ved ikke, om man kan se det i tomgang her. En tilsvarende med et lettere aluminiumstempel, der simpelthen ikke skaber så meget vibration og uønskede bevægelser, fordi massen er mindre.